Hvad er du ved, Charlotte? Der er noget lort omkring hjulaksel, kardangaksel, eller hvad helvede det hedder. Og jeg er simpelthen vildt imponeret. Og jeg ligger her med min lille schweizerkniv, og jeg siger bare, tag aldrig på tur uden schweizerkniv, venner. Og aldrig på tur uden Charlotte. Fordi her kommer bare halvdelen. Nej! Halvdelen af det, der har siddet og flippe-floppet. Jeg tager lidt billede af det. Der ligger det om. Jamen, Charlotte. Ja, og jeg er ikke færdig endnu, og jeg bliver sikkert beskidt af det. Ja. Er det noget, vi har haft med fra Napoli? Nej, jeg tror ikke, det er fra Napoli. Jeg tror, det er nede fra stranden i Tortoparli. Ja. Så det her, det er simpelthen på vejen tilbage til Milano. Så må vi lige improvisere. Og der skal eddermame arbejdes, fordi det er helt rullet rundt omkring julekapslen herinde. Det er helt vildt. Jeg tror, vi skal hen og have fat i en lille mekaniker. Tror du det? Tror jeg faktisk. Ja. Nå, men ellers går det godt nok. Jeg har fundet det. Hej hej. Hej.